så er vi taget lidt væk fra München for at hoppe i vand og smide gummibåd op. Sindssygt vejr i dag. Vi har taget musik, en hel kasse bajer med til de andre. Jeg har to proteinbarer og noget Cola Zero om i tasken deromme. Og lige nu er vi bare ude og finde et sted, hvor vi skal smide gummibåden i. Som jeg sagde til Rasmus lige før, det er også der bærer ølene. Det er faktisk en super, super svedig ølkasse. Fordi det er en hel kasse. Rasmus, prøv lige, så man kan dele. Man kan lige dele den over på midten, sådan at man bærer en halv kasse hver. Det er super nice. Men som jeg snakkede med Rasmus om, hvis du har en underarm, som er lidt svagere end den anden, så hold den. Hold tunge ting, når du bærer. For eksempel hvis du er ude at handle bæreposen, bær den i venstre arm for ligesom at udligne grebene. Bare de små ting, der gør dens forskel i det lange løb. Så præcis. Så vi har taget en halv time væk fra der, hvor Jakob bor, ud mod alperne. Og der er sindssygt smukt herude, og vejret det er perfekt. Ikke mange skyer på himlen i dag. Og ja, vi skal bare sørge for noget solcreme på, og skal vi bare hygge os. Ikke også, Ralle? Yes, lige præcis. Rasmus, han er så skarp, så hvis det ikke bare er underarmstyrken, der er problemet, men det er også måske lidt biceps på den ene arm, der er større end den anden. Hvad gør man så lige for at løse problemet, Rasmus? Jo, naturligvis, så er det jo bare at lave nogle biceps curls. Nem. Okay, så det er nok en time siden sidste klip du så. Og vi kommer ned til det her virkelig lækre sted. Vi kommer ned til bredden, pakker bådene ud, hvorefter vi finder ud af, vi har to både med. Vi finder ud af, den ene den er, der er ikke nogen problemer. Men den som Jakob havde med, der manglede ventilerne. Så vi kunne ikke den kunne simpelthen ikke holde på luften. Så vi har taget et stop med bus ind for at finde et kæmpe byggemarked. Og nu har vi endelig fundet en båd. Så nu er der sandsynligvis 3 kvarter hjem igen, før vi kan komme hen, bruge 20 minutter på at pusse båden op, og så komme ud og sejle. Men det vigtigste er, at vi er klar. At vi er klar, og vi har fået en båd. Så det er bare klasse. Der var lidt, B-mund på fra alle sammen lige før, men men nu løser det hele sig, så det er klasse. Danke. Tschüss. Vi kører til døren. Ja, det er sgu så. Tog vi en taxa, nu er vi tilbage i den dejlige skov. Båden, den er her. Nu ned til vennerne, pusten op, og så er det ud på, hvad hedder det der, Isaren. Yeah. Hold kæft, det lag du har på næsen, makker. Jeg skal. Kæft, det bliver godt det her.
Vi har været nogle røde baroner alle sammen. Har været ude. Har vi ikke været på vandet 3 timer? 3 timer cirka. Har haft et major styrt. Kæmpe styrt. Så garanteret 3 timer igen. Klokken er 4. Skal vi ind og have noget mad efterfølgende. Jeg kan faktisk ikke vente til vi skal have mad. Så stoppet sejlseventyret. Nu har vi 20 minutter. Eventyr. det var et eventyr. Det var kraft æde med en hård tur da. Bear Grylls, part 2. Rasmus, opsummerer lige turen. Jamen altså, det der sker, det er Jacob, han siger, det her, det bliver stille og roligt. Det bliver hyggeligt. Det bliver simpelthen, det bliver en dans på roser. Det bliver en leg. Og det sker, det er, at vi sejler 20 minutter, og så pludselig, så fælder vi alle sammen ud af båden. Den ene båd, den punkterer. Vi mister et GoPro-kamera. Vi mister simpelthen, ja, alt. Det gode humør, ikke mindst, det røg. Mit gode humør, det røg helt i hvert fald. Sorry for det. Og ja, bajer røg der også. Disk, sådan det jo. Ja, kritisk tur hele vejen. Det var den længere tur, end hvad Jakob plejer at tage. Og der er en del mere strøm og en del mere sving. Bare der sagt, Jakob havde ikke styr på en skid. Hvilket vil sige, at hvad hedder det? Floden den kørte zigzag hele tiden med strøm, så det var ekstremt svært. Og vi var i vandet et par gange. Lige nu er Jones ved at gå ved helt sukkerkold, så han lige op og ser, om han kan finde noget mad lige at tage med i hånden, så vi kan komme ud og få noget at spise, for vi er dø af sult. Så det er planen nu. Når Jones har fået lidt til gaden, så er det mod S-banen, og så er det S-banen, og så er det bare så er det hjem, have et bad og så ud at spise. Det er også den i morgen, at vi tager videre. Nej, jeg tager lige video i stedet for. Dagens aftensmad. Aftensmad. En kæmpe pizza. Og Jones er allerede færdig med sin fint, fucket op i min bestilling. But it's all good. Du skal ikke kigge sådan der på mig. Jeg kan slet ikke komme i gang nu. Godt. Jeg kan ikke, når du glor. Som man jo siger. Satan drisser. Okay, jeg skynder mig lige sige det her. Jeg har lavet et interview med sublab.dk. Det ser sådan her ud. Linket vil være nede i beskrivelsen nedenunder videoen her. Så skal gå ind og tjekke det ud. Stille, jeg står Rasmus. Jeg har besvaret en masse spørgsmål omkring kost, træning og alt muligt gøjl. Gå ind og tjek det ud. Linket er nedenunder. Tak for det. Og lad os komme videre med den video her. Yes. Kæft, det bliver godt. Nu skal vi smage de her 2. Jeg går lige ud og skider. God idé, Marker. Skal lige ind til at producere her. Man kan godt lukke, at han er skidt, før han gik. Puh, det er det. Ja, det lugter safe. Ja, den er sådan lidt trok. Sygt trok. Man kan godt smage, at der ikke er sukker i. Ja, meget god. Ja, det er den. Skal vi bare have den her. Når den her er færdig, så bunder jeg den der. Ah. Den næste, den bliver åbnet i et meget, meget dyller område. I går var vi river rafting, i dag skal vi hiking. I hvad? Dyller. Et dyller område. Ved du, hvad det er? Ej, jeg har ikke set bare noget. Man er vel romantiker. Godt, så vi
I dag skal vi ud og vandre ude ved Königsegg, som jeg ved ikke rigtig, hvad det er faktisk. Men vi har kørt i halvanden times tog, og nu tror jeg, vi skal med en 20 minutter og halv times bus. Og så er vi der. Så skal vi på en sejltur, som er en del af turen. Og så skal vi, ellers ud og vandre lidt. Sindssygt vejr her. Og sindssygt smukke omgivelser. De her, de holder lige for mig. Gode drenge. Men det er sindssygt flot. Så nu har vi lige en halv time til at stå og hjælpe, før vi skal med bussen. Så vi skal lige hurtigt i og have nogle forfriskninger. Så jeg har faktisk ikke fået trænet hernede endnu, men det er ikke lige fra min badeferie. Vi går mellem 10 og 15 km om dagen, og vi tager afsted fra Jakobs værelse klokken 9-ish om morgenen. I dag var lidt tidligere. Og så er vi ellers bare ude og gå ind til aftensmad. Så ekstremt aktiv. Vi laver noget aktivt hver dag. Og i dag skal vi så ud og hike en lille smule i virkelig smukke omgivelser. Så jeg håber og regner med at få en upper body træning ind torsdag. I dag er det... Hvad dag er det i dag? Er det onsdag? Så det er i morgen. Jeg skal det. Fordi der skal Jacob pakke det meste af hans ting. Så jeg håber på at kunne finde et center. Og så få en overkropstræning ind. Men det må tiden vise. Pepsi Twisty Light, det er for sindssygt. To af de bedste ting i hele verden. Cashewnødder og tranebær. Lige til turen, så har vi vand, og jeg er stadig en monster tilbage. Måske skal jeg lige have noget frugt. Jeg ved ikke, om vi skal have nogle proteinbar. Kæft, det ser crazy ud. Det ser crazy ud, det her. Virkelig flot. Den tror jeg, den er god, den er. Tror du, den er god? Skal vi smage den orange her? Ja. Den er god nok, vil du smage? Mykka fin. Mykka fin. Den smager af Fanta. Ja, den smager lidt af Fanta. Meget Fanta. Så den smager lidt ligesom Nutravinos Heat med Fanta. Det går nok smukt her, ting, jeg aldrig har været god til, tror jeg. Rasmus, stop mig med at tage selfie'er. Nej. Ej, det ligner, jeg har skidt. Jeg tror, du filmer ham, det er helt begyndt, ja.
Føj for satan! Der er lort i vandet! Der er lort i vandet, Frank! Okay, så vi er rejst 3 timer for at være her i, hvad hedder den her sø? Obersee. Det er fuldstændig sindssygt. Det I kan se der, det er aller bagerst. Oppe i klippen, det er Tysklands længste vandfald. Den lille hytte der, der sælger de øl og mælk, som er malket fra de køer, som går heroppe i bjergene. Hvilket egentlig er meget fedt. Det er så Jakob. Milka-mælk. Så er der mig. Så forlader vi det her sindssyge sted. Det her, det er nok en dag, jeg har sent vil glemme. Fuldstændig vanvittigt. Vanvittigt sted. Det var lidt dyrt at komme herhen, og så igen. Det har bare været en dyr tur, så derfor blev jeg lidt chokeret, da vi skulle betale 200-300 kroner for at komme herhen. Fordi at vi ikke har betalt noget for at komme de andre steder hen, det var bare derfor. Men når man tager i betragtning af, hvor langt vi skulle og hvor vi kom hen, så var det ingen penge. Virkelig et lækkert sted. Så nu er det snuden hjem af, her er noget aftensmad. Og så caller vi et dag. Tak fordi du har fulgt med. Håber du nyder de her vlogs. Smid en kommentar ned i kommentarfeltet. Hvis du har lyst. Sig vis. Det kan vi godt.